Men først så skal det handle om det formodede giftangreb i den syriske by Duma. For Rusland hævder nu, at hele angrebet er et falsum, der er sat i scene med falske billeder. Og ifølge russerne, så er det Storbritannien, der står bag. Сегодня в распоряжении российского военного ведомства имеются и другие доказательства, которые свидетельствуют о непосредственном участии Великобритании в организации этой провокации в Восточной Гуте. Russernes beskyldninger kommer få dage efter USA og amerikanske allierede har truet med et missilangreb som modsvar på giftangrebet. I mellemtiden har der været krisemøde i FN's Sikkerhedsråd, hvor den amerikanske FN-ambassadør sagde, at både USA, Frankrig og Storbritannien har lavet analyser, der alle tre beviser, at et giftangreb har fundet sted. Storbritannien afviser pure de russiske beskyldninger om, at man står bag falske optagelser af et fingeret angreb. He is alleging that Britain is somehow behind the CW attack on Duma. This is grotesque. It's a blatant lie. It's some of the worst piece of fake news we've yet seen from the Russia propaganda machine. Ja, Michael, hvilke beviser fremlagde russerne så for, at de her frygtelige optagelser, vi alle har set, simpelthen er et britisk fupnummer? Der kom ikke nogen beviser overhovedet for, at det skulle være noget, britterne havde orkestreret. Det, de fremlagde på deres pressemøde i dag, ja, det var blandt andet to, de sagde, var øjenvidner, som har været på et hospital i Duma, som sagde, at nogle af de overlevende ofre, ja, de led af røgforgiftning og aldrig var blevet ramt af noget kemisk våben. Men altså, det her, det er ikke overraskende. I alle de kemiske angreb, der har været i Syrien, og der har efterhånden været rigtig mange, ja, der har russerne altid haft to forklaringer. Enten at det hele var et stort skuespil og iscenesat, eller også at det var oprørere, der selv havde brugt kemiske våben mod befolkningen i deres egne områder. For eksempel, da der var det store kemiske angreb for et år siden, hvor over 70 døde, ja, der var russerne faktisk den samme talsmand som i dag. Ja, han var ude at sige, at det var oprørernes egne kemiske våben, der var eksploderet og havde dræbt alle de her mennesker. Da så FN og også Organisationen for Forbud mod Kemiske Våben var inde og undersøge det angreb, ja, så skød de fuldstændig den forklaring i sænk og konkluderede, at det var syriske jægerfly, som havde bombet med kemiske angreb i det tilfælde. Og Michael, hvad er så næste trin i den her ret vilde krig på fakta og gensidige beskyldninger? Det næste trin er, at der nu kommer nogle eksperter til området fra netop Organisationen for Forbud mod Kemiske Våben, som så skal undersøge det. Men de får en meget svær opgave.